Goddag og velkommen. Vi sidder nu i dag hjemme hos mig, Jesper, og vi er Philip, mig selv og Rasmus. Og vi har i dag The Cinnamon Challenge, som går ud på, at vi skal tage en spiseskefuld kanel ind i munden og prøve at sluge det. Og vi har jo vores 2 kaneler lige her, og det vil Philip uddybe noget mere om kanel, mens jeg gør det klar. Ja, kanel det er jo både et træ og et krydderi. Kanelen, det bliver jo, selve krydderiet bliver udvundet af træets inderste bark. Træet det vokser hovedsageligt i Sri Lanka, og det bliver cirka 15 meter højt. Vi har jo set mange på YouTube prøve at spise en skefuld kanel uden held, men nu vil vi så se, om det kan lade sig gøre. Vi har 2 varianter kanel med i dag. Det ene det er kanel fra Santa Maria, det er den Jesper skal prøve. Og så har vi kanel fra krydderiet, som Rasmus skal prøve. Og hvor jeg så skal prøve at spise en skefuld kanel med sukker tilsættet. Jeg prøver den her. Samme som mig. Tror du, vi skal have mere på? Det er en skefuld, ikke? Så lidt mere på min. Så kan det ses. Okay. 3, 2, 1, nu. Det er meget stærk smag, som man får i munden. Det brænder faktisk. Jeg får tår i øjnene. Jeg fandme på bukserne af det hele. Jeg fik,